Til første gruppe. En videohilsen fra Verrier, søen. Hejsan. Alt kører. Og der er lige en hilsen her til Danmark fra Verrier. Alt kører. Henri. Hej. Hej du. Du er bien. Alvel. Alvel. Ja, det er hyggeligt at have på søerne her. Dejligt. Det er dejligt. Ja. Der er lige videohilsen til Danmark her. Kan du sige hej til Danmark? Hej Se her. Danmark. Bonjour. Og så din nakke. Nu kommer båden snart. Videohilsen fra Danmark, eller til Danmark. Hej. Hej. Det er et halvt år og en halvanden. Videohilsen til Danmark. Hvem hilser vi på? Hej. Hej. Og Andreas, der er lige videohilsen til Danmark her. Hej. Hej. Hej, kan du ikke være? Halløjsa. Hvem er det til? Det er du lidt for Hej mig. Danmark. Du lidt for mig. Tunismi. Nå, men vi siger au revoir herfra og tager ud og sejler på den skønne sø.